Hej Emil, nu skal jeg vise dig, hvordan du redigerer i editoren i Football Manager. Først så skal du starte Steam op, ligesom jeg har gjort her. Og så skal du gå ind under bibliotek her, og så skal du ned under værktøjer. Så klikker du der. Og nu er min liste ret lang. Jeg ved ikke om din er lige så stor. Men du skal ned og finde den her Football Manager 2014 Editor. Klikker du på den, og så højreklikker du. Og nu står der start på min, fordi jeg har installeret den, men hos dig, så skal du bare vælge installere. Og så trykker du bare næste og så videre ved det der kommer op, og så står den og kører lidt. Når den så er færdig med at hente, så kan du dobbeltklikke på den og starte den. Du kan altid finde den heroppe. Hvis du kommer tilbage til spil her, skal du se, så har du din almindelige manager, hvor du kan gå tilbage igen heroppe under værktøjer og klikke ind her. Og så ned og finde den der. Du kan også lige højreklikke her og trykke føj til foretrukne. Men lad os prøve at starte den gang. Det gør du ved at dobbeltklikke på det. Og så venter du lige til det indlæser. Godt. Nu er editoren så startet. Og så klikker du bare OK her. Og lad den indlæse spildatabasen. Sådan. Så det du så gør nu, når du gerne vil ind og ændre i klubbernes penge, der du herover til venstre trykker på klubber. Og heroppe så søger du så på en klub, for eksempel AS Roma, som du gerne vil spille med. Trykker enter. Og så skal du ned og finde Roma her, Italien, Serie A. Og så markerer du den og klikker ret hernede i bunden. Og så kommer det her vindue frem, hvor du kan ændre alverdens ting. Så herover til venstre, under økonomi, der klikker du. Og så kan du gå ind og ændre alt under økonomien her. Og det kan du sikkert huske fra de andre editorer, vi har rodet i før. Så er det herovre, du ændrer de tal her. Når du er færdig med at ændre de ting, du vil, så går du op under filer her. Og så trykker du gem editor data som. Så skal du for eksempel kalde den Roma. Tryk gem. Og sådan der OK. Så er du så færdig i editoren for nu, så kan du godt gå op her og forlade den igen, lukke den ned. Så skal vi have startet Football Manager. Så skal du herop tilbage her, vælge spil. Og klikke her på Manager. Du kan også bare klikke på skrivebordet her. Og så starte det. Så nu er dit spil, det er startet op. Så skal du bare starte et nyt spil som sædvanligt heroppe. Og så vælger du OK her. Og så ved det billede her, der er det så lige, du skal over vælge den der editor-fil, du har lavet. Så skal du klikke herop på editor datafiler. Og så kan du se, at der ligger en, der hedder Roma her, den vi har lavet før. Den er markeret nu, og det var den også før. Den skal være markeret, den editor data, du vil bruge. Så trykker du bekræft. Og så vælger du ellers bare, ligesom sædvanligt nu her, de ting, som du gør som sædvanligt. Og så er det bare herfra, så kører den. Så god fornøjelse, Doggy.